Halløj. Dette er min blog, og den handler så i dag om, at du skal sutte mine lunger. Goddag. Dette er så min blog, og i dag der skal vi simpelthen gå ind og kigge på Boyfrances YouTube-profil, du ved. Ja, han har en masse gode guides til, hvordan man bruger Photoshop og alt sådan noget bling-bling-fis til alle jer fucking geeks derude. Slik ned igen. På hans profil kan man en masse ting. Man kan for eksempel til videoer om Harald Nyborg, så en eller anden underlig mand. Man kan også man kan også se Photoshop videoer fra hapsi.dk. Den prøver vi lige at gå ind på også. hapsi.dk. Hapsi.dk. Velkommen til Hapsi.dk. Hapsi.dk er lige for tiden under opbygning, men det vil gerne udgive informationer. Hapsi tilbyder artikler, nyheder, møbelpriser, et godt og sikkert sjovt community. For at netop du kan få det bedste ud af Hapsi, vil det være godt for os, hvis du kunne reklamere. Jo flere aktive brugere, jo sjovere kan det blive for os alle. Hvor langt er I? Her vil vi vise jer, hvor langt vi er med Hapsi. Vi viser det med en procentskala, 70%. Vi mangler nu at forberede de ting, der er lavet. Ansøg. Du kan på denne side ansøge til alle stillinger pt. Vi vil med tiden, hvor stillingerne bliver fyldt op, fjerne stillingerne. Se job, ikke? Og vi vil sgu gerne være, vi skal ikke være driftschef, men vi vil være eventansvarlig. Pixel til, nej, for helvede, eventansvarlig. Din e-mail, pikkesovs, / asshole .112. Ja. Godt. Habonavn Pikkemand Sovs. Og jo, bare ansøg. Den skal ind og oplysning så som alder og navn. Pikkemand Sovs. Send din ansøgning. Så. Og jeg sagde nemlig lige til den ansøgning der. Så er vi fandme færdige med at lave vores